Hej, nu vil jeg vise jer, hvordan man kan bygge sit eget inkubationsskab. Jeg vil vise det i en termokassestørrelse. Det kan selvfølgelig laves alt efter behov i andre størrelser. Det er vigtigt at have sådan et skab, når man skal skabe et miljø til fermenteringer. Især når man skal hen og lege med skimmelfermenteringer som kudji og tempe, hvor det er vigtigt at skabe et miljø, der både er lunt og fugtigt. Jeg putter en lille stykke ned i for at beskytte bunden fra vores varmemåtte. Det er sådan en spiringsmåtte, man kan købe i havecentre til at forspire med. Ens produkt, ens skimmelfermentering skal op i en bakke. Det skal ligesom fermentere et sted. Og det er vigtigt, at man vælger en hulbakke, så varmen kan slippe ud og ikke bliver fanget. Og det samme med ens fugtighed. Så jeg har valgt sådan en hulbakke, og jeg løfter ligesom hulbakken fra min måtte, som der er varm, så den ikke sidder direkte nede på varmen. Det kan man løfte med, hvad man nu har. Jeg fandt lige nogle små syltetøjsglas, og så kan man lægge den ned på. Og vi måler så varmen ned i selve produktet. På ens termostat, der kan man indstille temperaturen. Her har jeg indstillet den til 29 grader, og i indstillingerne har jeg sat den til plus minus 2 grader. Her der kan man se den nuværende temperatur, som der kun er på 20,3 grader. I skimmelfermenteringen ønsker man også et fugtigt miljø. Det her er den mere simple version, hvor man ligesom har noget varmt vand, man tilfører. En kop. Og for at måle luftfugtigheden, der kan man bruge et hygrometer. Vi ønsker at måle luftfugtigheden i selve rummet, modsat temperaturen, som vi ønsker at måle i produktet. Fordi at selve produktet selv kan afgive varme. Så sætter vi låg på, og ønsker man ligesom at regulere luftfugtighed, kan man lette lidt på låget. Selve varmelemet er jo tilsat en termostat, så den vil jo slå fra, når den er nået den ønskede temperatur. Sådan.